vi har lavet et drengeshow, og det er mega fedt. Jeg har 2 hold mod hinanden. Det er hold 1 mod hold 2. Og hvis vi lige kan holde op på tavlen. På hold 1 har vi Arne! Og der stod Skål! For hold 2 har vi Mette! Og Cæsar! Jønne! Og så har vi også godt. Og reglerne det bliver ikke. Der kommer nogle kategorier, svarer du forkert, får du point, svarer du rigtigt, så... Jeg prøver at sige det her, hvis du svarer rigtigt, så får du point. Hvis ikke, så er der straf. Første kategori er gennem røv. Smålig, hvis du lige vil lidt frem. Det her, det er yderst falders. Kan vi få den første røv hul? Så vil vi gerne have et bud fra hold 1. Andreas, hvem? Vi vil have et bud fra hold 2. Vi er kede af at må sige, at det er forkert, der sidder dernede. Må vi få hovedet frem i hullet, Christen? Prøv det her. Hej, så vil vi gerne bede om røven på 2. Det er en flot behåret røv, jeg kan færdig her. Så vil vi høre et bud fra hold 1. Er det noget? Nej. Jeg mener, det er 4. Det gælder rigtigt. Jeg har point til hold 1. Vi vil gerne have sidste røv frem i holdet. Det er en rød røv, der har fået spil. Hold 2 har I bud. Det er... Er det rigtigt? Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt! Jeg ved ikke, hvordan der er, for jeg skal lige se nogle taler på tavlen. Okay, det vi skal gøre, det er, at vi skal gøre Frederik. Har han på en cykeltur klappet 2 gamle damer på røven? 2 har han været nøgen foran 40 mennesker. Eller 3 har han skudt et stedbarn på hovedet af en cykeltur. Jeg siger hold 1. Hold 2 svarer rigtigt, der er point. Det bliver i morgen. Er Kammer Møllers største bøge søn. Eller har I afrikansk eller 20 barn, det er de komme i pulser. Lad nu 3. Har han været vært til Vestbjerg. Og vi starter her. Jeg siger hold 1. Vi siger 2. Nej, igen, vi siger hold 1. Og næste, det er selveste A. Har han haft en affære med Clausen? Er han til daglig dag i usædvanlig menneskeligende dreng? Eller har han blevet fast med en danlærer i 4 år? Så har han selv med sammen. Hvad er jeg så? Ja, jeg er så. Vi siger 2. Og det er rigtig sjovt igen. Og 2 møller stor. Du vil ikke. Hvordan får du det ned fra et træk? Det skal jeg over. Rigtigt.
Jeg vil lige se, så han er sidst. Han skal stemmes. Det næste, det er en pige. Karoline. Mødte hun op i skole fredag den 17. januar? Eller har hun overfaldet en hund, fik troet hendes hest? Eller 3. Har hun løbet en halvmarathon iført en sparkedragt? Hvad siger hold 1? Og nummer 1 siger nummer 2. Der er ingen, der har rigtigt. Det er næste. Det er så Julie Lykke. Har hun nogensinde spist en agurk i skolen? Har hun kastet op 3 gange ud over en elev? Eller har hun lavet alle sine ekstra i år? Og det rigtige svar er nummer 1. Og så skal vi gætte Cecilie. Hende sidder derovre. Flot. Hun har overnattet i en garage 3 nætter i streg på grund af hendes seng var blevet stjålet. Er hun begyndt at tude over at ikke kunne pusse næse? Eller er hun de lys, der tror, det er det samme som nu? Hvad svarer hold nummer 2? Der er bud fra nummer 2. Hvad siger hold nummer 1? Jeg kan da sige 1 hold. Nummer 2. Har vi et stykker her nok på scenen. Det er årets kommende hurtigstjerne. Jeg vil gerne se, at det er Visen Barber Jørgensen. Kasper Munk, Kristoffer Lilleråd. Og hvem skal vinde på det sidste? Kan vi jo klappe? Hvis I gider stille op på række. Ikke bag hinanden ved siden af hinanden. Ja, det er ulækkert. Yes. Når vi siger et navn, så klapper I, hvis de mener, det er ham. Så vi starter bare. René Visen Barber Jørgensen. Kasper Munk. Kristoffer Lilleråd. Vi er glade for at kunne møde lidt det her. René Visen Barber, der er en kommende hurtigstjerne. Det er dejligt at se på den skole, som bliver ved med at udvikle talenter. Og så har vi så det drengeshow, som vi skal selvfølgelig lige have. Årets mandlige baby. De nominerede er Peter Riskov, Lasse Johansen og Daniel Vinkel. Og hvis I to kommer her, så står Peter derude. Og dem, der synes Peter er årets baby, de klapper. Og så vælger jeg på Lasse Johansen. Og Daniel Vinkel! Og man kan jo tydeligt høre, at vinderen det er Daniel! Og det var så det, vi havde også, drenge. Ja. Nu er det sådan, at vi har nogle gaver til lærerne. Så vi vil gerne have, at de alle sammen rejser sig op og stiller sig op på en række, og så vil Josefine tage ordet. Hvad? Det er jo ikke til at gætte, hvad de gerne vil. Og I må rigtig gerne pakke den op nu. Jo, den. Vi synes, der har været nogle rigtig dejlige timer, men måske lige en overkendt sand over i vores altså.
engang snedet sig ind i en fysiktime og taget smøgeskridholder uden smøgberetning og gav os skyld. Så nu har vi lavet en, så hun ikke kan beskylde os, og det kan tydeligt se, hvis Arne han har. Så hvis I ser Arne med den her meget glitrende kridholder, sig til smolke. Så har vi Lottes. Vi vil gerne lige starte med den her. Det er en kombineret blyantspidser og globus. Så behøver du ikke trække kortet ned og få det i hovedet hele tiden. For så gavmild er vi. Vi tænkte, at nu når du går så meget på Tønder Festival, så skal du have noget af din mobiltelefon i, og den der orange streng, den dur bare ikke på Tønder Festival. Ja, du må gerne have. Det siger selv, når du åbner. Det siger alt. En brød. Det er så selvfølgelig frøer til jer. Der kunne ikke være andet. Og derefter beholder vi. Får det. Ja. Vi har købt sådan nogle salt- og peberfrøer til dig. Til dig fra simpelthen ikke var nok med én slags frøer. Arne. Du elsker mig til. Jeg må se, hvad du får. Måske din riddersport. Hvorfor får jeg ikke nogen gaver? Jeg har også gaver, men nu kan du nøjes med en blomst, og så må du få din gave til dimissionsfesten. Og vi vil gerne lige have Julie til at komme og sige noget med det der med dimissionsfestgave og vi mangler Mette. Jeg er ked af det, Mette. Jeg kunne ikke se dig. Fordi Mettes gave, den er meget betydelig.